Hej så alle sammen, velkommen til endnu en video på min kanal. Jeg står her, hvor jeg plejer at stå, når jeg optager Have med Kim. Og det her, det kunne faktisk lige så godt have været en Have med Kim video, men det er det nu altså ikke helt. Fordi at det her, det er simpelthen bare den video, hvor jeg tænker, at jeg kommer til at lave vintertjek. Det vil sige, at vi skal lige have tjekket om, stigermusen 2.0 derinde gider at starte, så jeg undgår det der bæl her, som jeg havde sidst om. Og udover det, så skal vi have kigget på cyklen, og cyklen, det er den, der sanger mest, og det er den, der gør, at, at jeg skulle filme på den dag her. Men hvorfor den trænger og sådan noget, det ser vi lige, når vi kommer derind, for det er svært lige at stå og forklare. Men mens jeg lige står her, og det tisser med, men det kan jeg lige høre historien på, hvorfor jeg vælger at filme, når det er sådan her. Det er bestemt ikke med vilje. Men mens vi lige er her, så tænker jeg lige at hente stigaen, og så krydser vi godt nok fingre for, at den kommer til at, at bare starte. Eller også så tror jeg måske, at vi har en video dag til en anden dag. Fordi, jeg ved ikke lige, hvor meget jeg magter lige at stå og bøvle med hende i dag. Den 6. januar, og så ved vi, at på det tidspunkt, så ved vi den. Så kom vi ind i tøjet der, men vi skal faktisk derud igen lige om lidt. Fordi i cyklen skal vi have en ordentlig vask. Men ja, dårligt tidspunkt at gøre det på. Men nu skal I simpelthen høre, hvorfor. Planen var, at det her med cyklen, det er det, der har fremprovokeret det hele, at det skulle have været gjort mellem jul og nytår. Der fik jeg så en noget så træls virus, som vi ikke skal komme nærmere ind på, men jeg tror godt, de fleste ved, hvad det er for en virus, når jeg siger noget så træls. Den er så først ved at slippe mig nu her den 6. januar. Og selvom jeg ikke var syg længe, så gjorde det jo så, at der gik faktisk noget tid, jeg fandt ud af, hvad det var. At så gik jeg lidt på listefødder med mit helbred og passede på, og sådan noget. Så skulle jeg ikke ud og lege med sådan noget. Det burde jeg måske heller ikke nu. Og det, der så er sket hele den her uge, det er, så har jeg gået sådan, og skulle man gøre det nu? Nej, så hellere lave en anden video, fordi det her, det haster ikke. Det er først, det her starten af februar. Problemet var bare, jeg skal jo have lavet det der, inden jeg skal bruge cyklen igen, og det skal jeg forhåbentlig på mandag. Og det har så givet mig det tidspres, at nu er det altså bare nu, selvom vejret er sådan her, fordi cyklen. Skal lige overveje, om jeg skal skifte bremser. Det kan godt ske, at jeg lige skal bytte rundt på bremserne, hvis de ikke er splittet foran. Det ved jeg faktisk ikke, om de er. Ellers så kan jeg ikke gøre noget ved det. Men ellers så skal den i hvert fald cykles, og den skal lige pumpes, og den skal lige have noget af det der grease spray. Og det skal den simpelthen, fordi at den har været rusten i nogle uger. Og det havde været den også inden. Men jeg tænker umiddelbart, at sådan med helbred og sådan noget, så tænker jeg umiddelbart, det er ikke så godt at komme ud på en cykel, der skramler af HT og sådan noget, fordi at så kommer man til at bruge noget ekstra energi, og den energi, den ved jeg ikke lige, om jeg har endnu. Nogen siger jo, at den der pokkers virus der, den tager en del af energien. Og det kan jeg jo godt mærke på nogle punkter. Men hvor meget det så lige betyder, når jeg kommer op på cyklen, ved jeg ikke. Så derfor skal vi have vasket den. Vi skal pumpe den. Eventuelt have byttet rundt på bremserne. Alt efter, hvordan de ser ud foran. Og den slags ting, men jeg tænker umiddelbart bare, at nu er jeg jo gået i forvejen, jeg har været ude på med hundene. Jeg tænker, at vi går ud og vasker. Så skal den have en ordentlig fuldtur, I så heldig at have lov til at blive inde. Og jeg har lige tjekket bremserne, de er faktisk fine, så dem kan vi godt blive rundt på. Det er godt for min sikkerhed, men jeg havde håbet på, at jeg kunne slippe. men ja, det er vi nok blevet ved til. Så jeg spuler lige cyklen. Og så rykker vi den altså bare ind bagefter, og så må vi tage den derinde, mens man ikke er på den. Så er det altså. Jeg kan jo ikke stå herude i regnen, eller hvad det er. Så blev jeg færdig. Og I så ikke, at jeg blev færdig, men det var simpelthen fordi, at kameraet det faldt jo ned. Det kan godt være, at den der ting har jeg valgt at tage med, bare for at lave lidt sjov. Det er noget, den er begyndt på. Det er faktisk det træls, det er noget med kamerastativet.
Så det kan godt være, at jeg lige skal se, om jeg kan finde en løsning på det. Men ja, jeg tager cyklen ind i tørvejr, og så rydder op derude, og så skal vi i gang med at kigge på det hele herinde. Sådan der, så er den kommet ind, og jeg beklager stadigvæk lyset her, men det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved. Jeg skal nok prøve at ændre på det, når vi kommer til de ting, I skal se, for eksempel, at jeg skifter bremser. Men lige nu, der tænker jeg umiddelbart bare lige, at vi skal have skyndt os lige at have tørret den. Og ja, det der så er med kameraet, det er, at på mit kamerastativ, der sidder sådan en... en skumgummi dudelihut, der skal gøre, at kameraet ikke skrider. Den skumgummi dudelihut, den er så ikke altid lige... fik jeg nu alligevel gjort noget der. Den skumgummi dudelihut, den er så bare ikke altid lige til og stole på, fordi nogle gange så er den krøllet, selvom at den ikke ser krøllet ud, og det betyder så, at den skyder... Det betyder så, at den skyder kameraet af. Så det er træls, for at sige det på godt jysk. Sådan der. Ja, man begynder altså at kunne se cyklen, den jo er. Ja, til sommer så har jeg haft den i 10 år. Der er selvfølgelig en del af delene, der er blevet skiftet, men ja, til sommer, så har jeg haft den her i til august, men altså, så har jeg haft den her i 10 år, så det er jo ikke helt så dårligt endda. Spørgsmålet var lige, om vi skulle skynde os at lave et eller andet kunstnerisk her. Hvis jeg nu gør, hvis jeg nu holder den på sådan der. Nu ser vi godt, det holder, men så fik vi da lige fikset den del sådan lige hurtigt. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kunne se det, men der var begyndt at... den var skallet af igen. Det er jo noget af det, man burde fikse herude. Man burde fikse noget mere lys, sådan at man rent faktisk kunne gå herude. Men jeg ved ikke rigtig lige, hvordan den anderledes det lige er til. Men ja, nu vil jeg jo sådan set egentlig gerne have rykket rundt på jer, sådan så jeg kan komme til at vise jer det her. Vi prøver, om I kan se det herfra. Det man gør, hvis den der ikke er rustet fast, så har jeg et problem. Det man gør, det er, at man gør sådan her, så har man bremseklodserne her, de er vældig slidt. Tager man umbraco-nøglen her, jeg tror faktisk heller ikke, de her lige er blevet skiftet, siden den var på værksted i 21. Helt slidt ned. Utroligt, den har kunnet bremse. Og det der så er, det er, at når jeg ikke har et par nye, så sætter jeg så bare dem her på om foran. Det er der så nogen, der nok vil mene det. Men det gør jeg. Fordi... jeg bruger faktisk noget i dem om foran. Og når de er så slidte som dem her, så kunne man måske godt stramme dem. Sådan så de godt kunne lidt. Prøv at se her. Det er en, der ikke er særlig meget slidt, og her har vi en, der er slidt, men den er så slidt skæv. Um,
Og den her skal jeg så... Det er ikke lige... Der sidder sådan nogle render her hernede. Hvor man temmelig meget sætter det hele i. Og nu ved jeg jo, at det er nogle professionelle, der har arbejdet med det her sidst. Så derfor så prøver jeg at sætte den på sådan, så det lige passer. Og nu skal jeg lige have... jeg venter det lige med. Nu sidder den der, så skal vi lige have taget den her for. Og lige til at have spændt det her første gang, så må vi så se, hvordan og hvorledes det lige passer. Så vidt jeg husker, så har jeg været i gang med at pille ved det store system. Så det kommer vi nok også lige til den her gang. Det er derfor, jeg helst ikke gør det her. Det er et værre pillearbejde, men når man nu kan, så er det jo faktisk billigere end at... Når man nu kan og kan gøre det nogenlunde, vil jeg sige, så er det jo billigere end at skal have den ind til en... en cykelsmed, hvor der også skal laves arbejdstimer og den slags ting. Så det er derfor, at den her del omkring bremser, den er træls, men derfor så laver jeg det for det meste selv. Så kan vi få den her på. Det kan vi, men nu kan jeg ikke dreje hjulet. Det kunne jeg ikke, nej. Og det betyder så, det er lidt skidt, for det betyder, at vi skal åbne på det her. Og det betyder, at det er rigtig skidt, fordi der er ikke så meget at give af. Det plejer jeg ikke at gøre det her, men jeg tror måske, jeg skal bruge en eller anden form for... og tang til at holde den i. Fordi det der sker, når jeg løsner den her nok, det er, at den her, den rykker sig. Det var ikke nok. Men jeg kan ikke rigtig give den mere. Ja, det er noget tis. Sådan der, så piller vi altså ikke med de bremser lige nu. Det gør, hvad jeg gør det overkæm, men lige nu så gider vi altså ikke pille med dem. Og derfor så er det blevet tid til, nu skal jeg faktisk næse. Jeg sagde jo, at vi skulle have pumpet dem. Men jeg pumpet dækkene. Baglægget trænger ikke. Nå, heller ikke fordækket. Men kæden skal have noget, så det er det her grease spray, der er blevet for gammel ind over arbejde, så derfor så... Må jeg få det med hjem? Det burde vi ikke. Det er mere bare det her med, at når ting bliver for gammel, så må det ikke stå sådan nogle arbejdspladser. Så.
Så fik vi fjertet den anden, tror jeg. Så skal vi bare lige have rettet lidt rundt her. Med tvivl, så er det den her del. Det vil være godt at have sådan et stativ til. Sådan her. Puha. Det var noget grease. Eller noget grease. Så kom vi igennem det. Det var ikke helt så problemfyldt, som man godt kunne have håbet, men ja, nu er vi i hvert fald igennem. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk, at på lørdag, der kommer et farmingsmiddagsafsnit ind fra Silveron Forest. På søndag, der kommer et farmingsmiddagsafsnit ind fra Elmpik. På mandag, der kommer der Mind Life mandag. Og så vender jeg tilbage med en JL video igen på onsdag. Så der håber jeg naturligvis også, at I vil se med. Og indtil da, må I have det som tid. En klassisk. Aha.